Havet det er mit liv, kan man sige. Det blev mit liv. Det kan jeg ikke sådan helt gøre rede for, hvorfor det gjorde, men det blev mit liv. Og på den måde, så blev det også mit ansvar. Der i 70'erne, der kunne alle, der ville fiske, de kunne fiske. Der var fisk nok på den måde. Og da vi så der i 80'erne begynder at opleve, at den fantastiske levende hav, Kattegat og alle mulige andre, de dør simpelthen på grund af udvaskning af vores næringsstoffer. Da det sker, at vi simpelthen ser det ene fiskedød efter den anden, så er det jo, man er nødt til at råbe vagt i gevær og sige, der er noget galt. Der er noget, der er rasruskende galt. I 1995 har vi det højeste historiske landinger nogensinde, altså i dansk fiskeri. Der lander vi næsten 2 millioner tons. Og så fra 1995 er det kun gået én vej, det er nedad. Så du kan se sådan en bjerg. Og i dag er vi omkring 400.000 tons. Det er, hvad man kan lande i dag af fisk. Fiskerne er jo en indikator på, hvad der foregår ude på havet. Altså, når de ikke lander nogen fisk længere, så er der jo en grund til det. Når fiskebestandene begynder at kollapse, så er det jo tegn på, at vi har overudnyttet det her hav. Så er det tegn på, at vi har fisket for hårdt. Havnaturen, den lider på manglen af torsk. Torsken er den vigtigste art i de danske farvande. Den er styrende for alt det, der foregår i havet. Det er forklaringen på, hvorfor vores havnatur, eller hele vores økosystem, er i sådan en stor ubalance, som det er. Det er, fordi torsken er væk. Den er forsvundet. Vi har grundlæggende ændret på noget i havets økosystem, som gør, at fisken ikke bare sådan lige dukker op igen. Og det er dybt bekymrende. Du kan ikke bare gå din vej, når du ved, at havet lider, eller der ikke er fisk i havet, eller der er næringsstoffer, der er ødelæggende. Du kan ikke bare gå. Mine børn skal have en verden, som jeg kan være bekendt og give dem.